Jeg hader pisser. Jeg hader pool. Kan vi så få noget fred? Hvad fanden? Skulle det være uhyggeligt, det der Frankenstein? Du, hvad for noget? Hvad for en mundering at møde op i? Nå, jamen, jeg er bare for ny pakkekål. Det er sgu da ikke det, jeg mener. Skoene, hvad fanden ligner det? Jamen, det er svært at finde sko i min størrelse. Og flykkehjulet titter og ser over med endertallet 03003 har muligheden for at flykke en parkeringsvagt, parkeringsvagt, og det er en fantastisk hovedpremier. Min dag var her, hvor nummer Pia Gretchen, hvad så var, og den lykkelige vinder af vores åndssvage finale har muligheden for at plukke mig. Henning Petersen. Køkkehjulet. Mig. Hallo. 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 Ja, jeg kommer. Mit bøbel er slut, og jeg kan mærke historiens vingesus i min nakke.